Lars Løkke. Venstre. Statsminister. Det er vores statsminister. Det er det. Statsminister. Forhåbentlig forhåndværende statsminister snart. Ja. Yeah. Politik. Uffe Elbæk. Lad ham blive på hans cykel. Og lege ud i landskabet, så lad os andre tage os af det alvorligt. Meget svært at beskrive. Sin helt egen. Mand, der drømmer. Nej. Ikke mere. Jeg har mærket sig på øvet med. Politik igen, måske. Alternativ. En lidt en hattenar, men måske meget god til at rykke op i nogle ting. Rasmus Paludan. Rasmus Paludan. Ekstremist. Skal jeg sige det pænt, så vil jeg håbe, at den der hjerneskade, den er så stor, at han ikke får stemmer nok til at komme folketinget. Når jeg ser ham for mig, så er han en usandsynlig, usympatisk provokatør, som egentlig aldrig skulle have været lukket ud for det hospital, han fik den hjerneskade på. Alt for meget. Spændende. Åh ja, han er tabu. Altså, nu er jeg på noget, der hedder Jodel, eller hvad det nu hedder. Og det bliver efterhånden lidt tabubelagt bare at nævne ham derinde, synes jeg, fordi at der er så mange negative holdninger om ham også. Ja. Racist. Jeg kan ikke lide den måde, han argumenterer på. Og jeg kan ikke lide den måde, han får alle, der har et andet udseende, til at fremstå, som om de ikke må være her og ikke må være danskere. At man skaber det skel på den forkerte måde, det kan jeg ikke lide. Mette Frederik. Jeg håber, hun bliver rask nok til at kunne tage slåskampen op mod Lars Løkke og vinde. Udover kommende statsminister. Det er jo det. Magt. Kvinde. Kvinde. Tommor. Hvem er det? Politik, det er ikke min stærk side. Er det der politik, ikke? Eller? Pas.